God aften og velkommen. Lige om lidt så starter jeg det her online foredrag. Jeg vil bare være sikker på, at I alle sammen lige kommer ind ad døren, lige får sat jer ned. Og hvis du kan høre tydeligt, hvad jeg siger, og kan se billedet, så skriv gerne lige hej i den her lille chatbox, der er ude til siden. Så jeg ved, hvem der er med. Og også meget gerne bare lige skriv, hvor sidder du hen i landet og lytter med den her fantastiske sommeraften. Så lad mig høre, om der er nogen derude. Hej til alle jer, der dukker op. Er I der? Kan I høre, hvad jeg siger? Så er jeg lige til jer her. Til siden. Så jeg ved, hvem der er med. Og også meget gerne bare lige skriv, hvor sidder du hen i landet og lytter med den her fantastiske sommeraften. Og jeg tager lige en starttegning. Velkommen. Velkommen til den her online detox, som jeg har glædet mig rigtig meget til. Og det har du sikkert også. Mit navn det er Lone Stendal, og jeg er indehaver af Golden Agenda. Jeg arbejder med børnefamilier, der er travle og hverdagsramte, og som har brug for ro, nærvær og overskud i hverdagen. Og det er blevet min mission at hjælpe alle dem derude, der rigtig gerne vil have en hverdag, de ikke vil på ferie fra. Så det er mit udgangspunkt for at holde det her foredrag i dag. Også fordi jeg ved, at de her mobildimser, vi alle sammen går rundt med, de stjæler vores nærvær og vores overskud. Så du er her i aften, fordi du tænker, at der må være en anden måde at navigere på omkring brugen af de her fantastiske smartphones. Fordi de er jo fantastiske, og de kan alt muligt, og de er super fede at connecte med. Men vi skal også finde ud af at få styr på vores forsvinder helt ind i den her online verden. Og jeg har også taget en præsentation med til jer, som jeg håber virker, selvom vi sender på YouTube live. Så det vil jeg lige prøve at sparke til, fordi den synes jeg, I også skal se. Det her billede her, det er en koncert, som har foregået for et par uger siden. Og nu kan man godt nok ikke se, hvem popstjernen er, men det jeg synes er rigtig interessant, det er alle de mennesker, der står rundt om ham. Og de ser jo sådan set ikke på ham. De ser ind i deres mobiltelefon og har meget travlt med at fortælle alle andre, hvad de laver, i stedet for at nyde den her oplevelse. Jeg var ikke selv til den her koncert, men der er en veninde, der har været sød og sendt mig det her billede, fordi hun synes, at det var utroligt sigende i forhold til det her foredrag her. Det er Justin Bieber, kan jeg afsløre, der står på scenen, og så selvfølgelig en hel masse vidunderlige unge mennesker, som er afsted sammen med deres mobiltelefon. Om de ender, at de har deres venner med, det ved man ikke. Men det her i dag skal jo handle om alle de sunde online vaner. Inden da vil jeg bare kort lige fortælle dig, hvem jeg er, og hvad jeg kan gøre for dig. Jeg er mor til 2, og så er jeg gift med min mand Søren. Vi har været sammen i 15 år. Vores liv og hverdag har været præget, ligesom alle andres, af op- og nedture, og vi har haft vores egne udfordringer, og det er en rigtig, rigtig lang historie. Det, der har bragt mig herud, hvor jeg er nu, det er, at jeg tidligere har levet det her
på overfladen meget perfektionistiske, ordentlige liv, hvor jeg synes, jeg skulle være noget for alle andre hele tiden, og jeg synes, at jeg skulle gøre det mere end perfekt, for at være sikker på, at jeg var god nok. Og jeg ved, der er rigtig mange mødre, der kæmper med den her rollefordeling, og hvordan kan man nu være i livet med alle de her roller, man nogle gange skal udfylde. Og det er en rigtig, rigtig svær balance, og det er desværre sådan, at der er nogen, der brænder ud på det. Det er der rigtig mange, der gør, og det er også en af de ting, jeg arbejder med, og jeg vil rigtig gerne lave et lille oprør imod det her perfektionistiske billede, vi alle sammen har af, hvordan man er en perfekt familie, og hvordan man er en perfekt mor, og hvordan man får nogle ordentlige, søde børn, osv. osv. Fordi vi er alle sammen helt almindelige mennesker, med helt almindelige hverdag, helt almindelige liv, og dem skal vi bare elske for det, de er. Fordi så åbner der sig nemlig en verden, som er stor og smuk og fantastisk, og fyldt med unikke oplevelser, som man bare slet ikke har turde drømme om. Og jeg kom op til overfladen, da jeg lige efter, at jeg nåede helt ned i det sorte hul, og fik simpelthen angst over livet, og jeg var bange, og jeg kunne simpelthen ikke være i mig selv, fordi jeg var så nervøs for, hvad alle andre tænkte om mig. Er det? Forsinkelse. Der er lige en teknisk ting. Nu kom den. Og I får lov at se min skærm sådan her lidt. Sådan. Yes. Billedet af Justin Bieber, det er selvfølgelig lige midt i den her historie, jeg var ved at fortælle. Nu har I set det, så kan I se alle telefonerne. Så tak for tippet, Rie og Søren, og I skal nok få videoen og hele lyden bagefter. Min historie, den har bragt mig rigtig langt, og heldigvis så har jeg selv fået noget hjælp, der gjorde, at jeg kunne komme ud på den anden side og igennem hele den her periode, hvor jeg var simpelthen så bange for at være i mit liv og være til stede og ikke at være god nok, at jeg nærmest ikke kunne fungere. Så fik jeg arbejdet rigtig meget med, hvad det er, der er vigtigt for mig, hvordan jeg har lyst til at leve mit liv, uden at gå op i, hvad andre tænker, uden at gå op i samfundsnormer, uden overhovedet at bekymre mig om, hvad andre går og laver, men simpelthen begynde at fokusere på, hvordan vil jeg leve mit liv med min familie på vores måde. Og det er det, jeg også tager udgangspunkt i, når jeg arbejder i dag. Det her, det er den formel, jeg arbejder med, når jeg arbejder med mine kunder. Jeg arbejder rigtig meget med kvinder og mødre, selvstændige kvinder, kvinder i job, kvinder, der er nede med stress. Og det er en formel, som jeg har bygget op omkring, at vi alle sammen har et fundament. Nogle gange skal der ryddes lidt op i det. Både i vores ting, men også i vores relationer og i vores vaner. Og det er noget af det, vi arbejder rigtig meget med i dag. Så taler vi også om kerneværdier. Det vil sige, hvad er det, der inderst inde er allervigtigst for os. Så er der de gode vaner. Hvordan vi får skabt nye, sunde, gode vaner og lever med dem, så de fylder mest. Så er der den fase, jeg kalder redigering. Det er den fase, hvor man tager og kigger på, hvordan ser fundamentet ud nu, hvor vi både har ryddet op, vi har fundet vores kerneværdier. Vi ved, hvad det er for nogle gode vaner, vi gerne vil fastholde, og får lagt det hele på plads, så det kommer til at fungere i vores liv. Og når tingene ligesom er lagt ind på hylden, så bliver der plads til den her gyldne tid. Gylden tid, det er
tid til mig. Det er tid til familien. Sammen med familien. Det er kærestetid, og det er det, jeg kalder tøffetid. Tid, hvor man ligesom bare er og ikke gør noget. Enten sammen med andre eller alene. Jeg elsker den der tøffetid. Vi kommer tilbage til noget af det her senere, men nu skal vi lige om et splitsekund tale om, hvordan du har det ude på den anden side, fordi der er rigtig mange, der har svaret på det her lille spørgeskema, man fik, når man meldte sig til. Så inden vi går videre til det, så vil jeg sige, at jeg håber selvfølgelig, at på trods af de her tekniske ting, at du hænger ved. Fordi jeg har selvfølgelig taget et helt unikt tilbud med i dag på mit nye online kursus, som hedder Nem og overskuelig hverdagsplanlægning for travle børnefamilier. Og der er allerede hen over de sidste 2 dage 5, der har købt de første 5 pladser ud af de 20, der er. Så jeg håber, at du hænger ved, hvis du finder ud af, at vi skal være et makkerpar, og at du vil tage dit familieliv med op til næste niveau. Nu dukker der en statistik op her, som viser, hvordan du har det, dig der lytter med i dag. Og der bliver brugt rigtig lang tid på at være online. Og det her, det er bare min lille undersøgelse. Der findes kæmpe store undersøgelser, der viser nogenlunde det samme som det her. De viser også, at der er, du cirka rører ved din telefon og tjekker den cirka 47 gange om dagen. Dobbelt så meget, hvis du er under 25. De fleste af jer, der sidder her i dag, er højst sandsynligt ældre end 25, men du kan stadigvæk se, hvordan forbruget det ser ud her. Og hvorfor er det så vigtigt, at der altid er det her wifi? Hvorfor er det, at når vi er ude på eventyr, at det er vigtigere at dele oplevelsen med dem, vi ikke er sammen med, end med dem, vi er sammen med? Og som du kan se på det der billede fra Justin Bieber-koncerten, så er det jo ligesom det, der er tendensen, at det der med at være til stede i nuet og nyde det og bare være, det kan være rigtig svært for rigtig mange mennesker. Fordi det ligesom er blevet en del af kulturen, at vi skal sørge for at dele. Og jeg synes også, det er fedt at dele tingene. Jeg elsker at dele vores gode minder, og også svære tider for den sags skyld, på sociale medier og andre steder. Men jeg synes også, det er super fedt at være til stede i nuet og bare være. Da jeg lavede lidt ekstra research til det her kursus, så fandt jeg en artikel om, at hvis du vil på live afvinding, så kan du komme det i London. Det koster 2.000 kroner om dagen. Så kan du se, om du vil følge med på det, jeg har, som jeg lover, der koster en fjerdedel af det, og ikke per dag, men kun en gang. Eller om du er så hårdt ramt, at du tænker, at du er nødt til at tage over på en bondegård uden for London og give 2.000 kroner om dagen for at komme på detox, online detox. Men nu skal vi tale lidt om, hvad der så sker, når vi er så meget online. Fordi der sker jo også noget, hvor man ligesom bliver påvirket her af online forbrugen. Og det kommer ikke bag på nogen, at vi selv er påvirket. Du selv er påvirket. Men 70% føler også, at de påvirker deres børn med deres online forbrug. Og de påvirker deres partner eller ægtefælle og andre omkring sig. Og der var sjovt nok ikke nogen, der synes, at deres kollegaer var påvirket af det. Det må jo betyde, at der ikke er nogen, der sidder og tjekker deres telefon, når de er på arbejde. Det ved jeg ikke, om jeg tror på. Det gjorde jeg i hvert fald selv. Det gør jeg også nu, selvom jeg er selvstændig, så tjekker jeg også min telefon, også bare for sjov. Ikke kun fordi, at jeg skal bruge den rigtig meget i min markedsføring, når jeg gerne vil tale med dig derude. Men et er, at vi påvirker os selv
Og det er jo helt op til os selv, hvad det er, vi gerne vil påvirkes af. Men det der jo nogle gange sker, hvis du ser billedet for dig, vi kender det alle sammen. Du sidder i stuen, du sidder og leger med dit barn, I laver et eller andet sjovt, og så tænker du, ej, jeg tager lige et billede af det her, for det er skide sjovt, og han ser nuttet ud, og skal jeg bare lige tage det der billede, og så skal jeg også lige dele det med nogen, fordi jeg skal vise, hvor sød han er. Så skal jeg lige lægge det på Facebook, og på Instagram, og på Snapchat, og så skal jeg også lige skrive en tekst, og lige et par hashtags, og mens jeg så lærer der, så kan jeg jo lige like nogle af mine venners billeder, og læse et par mails, fordi der var også lige en notifikation, og det var ikke med en vilje, det skete bare. Og så glemte jeg bare helt, at jeg faktisk lige var midt i noget, der var helt vildt hyggeligt. Fordi jeg bare lige, skulle bare lige. Og så kommer man til at tage det her fix. Og vi kender det alle sammen. Og det er bare så vigtigt, at vi får brudt den her cirkel. Så fordi noget af det, der jo sker med os, det er, at jeg hører hos mig, internettet forhindrer mig i at leve mit drømmeliv. Og så kan man sige, hvis skyld er det, at du ikke lever dit drømmeliv, det er jo ikke internets skyld. Eller er det? Det der sker, det er jo, at du træffer et valg. Og når du træffer et valg, så laver du også et fravalg. Og begge dele skal du stå indenfor. Så hvis du ligesom 67% af alle andre, der lytter med i aften, er online mere end 2-3 timer hver dag, så fravælger du også noget andet. Og det jeg jo ved fra kunderne i min forretning, og det jeg rigtig meget arbejder med, det er, at desværre det, der bliver fravalgt, og det er jo ikke, det lyder mega hårdt, og det er ikke for at være hård, fordi vi har alle sammen været der, og det er rigtig nemt at falde i fælden igen. Men det vi desværre får fravalgt i større eller mindre grad, det er at være nærværende med vores børn. Det er emotion. Det er veninder. Det er kærestetid. Det kan endda være karriere. Tid alene til det, vi synes er super fedt. Og så at læse bøger. Rigtige bøger. Ægte bøger af papir. Så nu vil jeg jo gerne have spurgt i chatten. Men det gør jeg ikke. Men du får lov at tænke over dig selv. Hvordan kan du nemt score 2-3 timers mere nærvær og frihed hver eneste dag? Og det er jo sådan rimelig nemt at svare på. Og det er det, vi skal arbejde med nu. Hvordan får vi noget ud af dem? Fordi mit mantra er, det der har dit fokus, er også det, der bliver din virkelighed. Så det handler jo om, at vi får skabt nogle gode vaner, hvor vi får lagt det her device fra os, så vi har hænderne fri. Og man er nødt til at starte et lille sted, og det er små bitte skridt, vi skal arbejde med i dag. Og inden vi begynder at arbejde videre, så skal du også tænke over, hvem er det, du kan afgive et løfte til efter det her. Fordi du så jo selv statistikken om, hvem det var, der var påvirket af dit mobilforbrug. Hvem er det, du skal afgive et løfte om at få ændret dine vaner positivt med små bitte skridt. Små bitte skridt. Nogen, som kan holde øje med dig, og som ikke gider høre på undskyldninger. Ikke noget med dårlige undskyldninger. Fordi vi ved alle sammen, at bare små bitte skridt gør en forskel. Lidt senere så får du også mit skema, jeg har lavet. Et super fedt skema til dig, som du kan bruge nu her, når du skal på afvinding. Det lyder super grimt, men det er det. Fordi vaner, det er noget, man vender sig fra, eller også er det noget, man tilvender sig. Og for at vi får plads til alle de her nye, gode, sunde vaner, vi gerne vil have, så er vi altså nødt til at slippe af med nogle af dem, der ikke er så pæne. Så det du selv har sagt, inden du kom i dag, det var, hvilken forskel ville det gøre for dig, hvis du kunne slippe af med den her afhængighed. Og
der er ret mange fede ting. Nu kan du selv lige kigge på listen. Og jeg kan også bare sige, at jeg ved, at det er det her, der sker, når først man har været igennem formlen hos mig. Og det er også noget af det, der er i det online kursus, jeg har lavet. Så hvis man vil have begynderkurset, altså komme godt i gang med nye gode sunde vaner, så er det et super fedt sted at starte. Fordi hvem vil ikke gerne have tid til mere nærvær og have mindre dårlig samvittighed? Lære at tale lidt pænere til sig selv. Blive mere produktiv, mindre lad. Mere tid til nogle af de der praktiske ting. Læse noget mere. Få fokuseret og få levet livet uden for skærm. Så det er nogle af alle de fede ting, du selv har været med til at beskrive, inden du kom i dag. Og det er også noget af det, du skal arbejde videre med efter i dag. Så var der jo så den der del, hvor du skal committe dig til at lægge en indsats omkring det her. Vi skal nok komme tilbage til, hvad det er for nogle ting, du kan gøre, og hvordan du kan tage de her små skridt. Men der var rigtig mange, der havde svært ved at svare på, hvad det var for en indsats, de gerne ville levere. Og nu kan I se, de her super seje chicks her, de er spændt hårdt for, men de hjælper også hinanden. Og det er en rigtig, rigtig god idé at have en makker. Og det kan være en veninde, eller det kan være din mand, det kan også være mig. Det kan også være din kollega. Hvem du end har, som du ved vil hjælpe dig op af mudderpølen her, og videre med de sunde vaner. Men der har kommet lidt forslag til, at man er lidt villig til at gå et godt stykke, og der er også nogen, der har fjernet deres Facebook-app. Det er en af de lidt mere drastiske ting at gøre, men hvis ikke man har lyst til at fjerne appen helt, så kan man jo også bare lægge den ind i en mappe, der hedder sociale medier, på sin telefon, sammen med Instagram og Snapchat og Twitter og you name it, hvad du end fedter med, hvor du måske kalder mappen noget, som hedder maks 5 minutter, eller hvad du nu har lyst til at sige, at det må du bruge. Og jeg ved godt, at hvis du i dag bruger 2-3 timer eller mere på online, på at være online, så er 5 minutter ikke meget. Men jeg siger ikke, det skal være 5 minutter samlet, men 5 minutter ad gang. For der er meget lang tid til. Meget stor forskel på, om du bruger 5 minutter ad gangen, eller 30 minutter ad gangen. Så derfor, så er det altså en rigtig god idé at tage hårdt fat. Men gør det med bitte små skridt. For der er også nogen, der har skrevet, jeg vil gøre lige hvad der kræves. Og igen, hvad er det så, der skal til? Hvad er det, der er nok til, at du rent faktisk vil gøre, hvad det kræver? Fordi du ved allerede godt selv, hvordan det påvirker dig det her. Du ved, det påvirker din mand, du ved, det påvirker dine børn. Så det er super fedt, hvis du siger, jeg vil godt gøre, hvad det er, der skal til. Sig, hvad jeg skal gøre, så skal jeg gøre det. Og nu kan jeg ikke sidde og sige, hvad du skal gøre, men jeg vil komme med nogle forskellige forslag til, hvad du kan gøre, og hvordan du kan rykke dig. Fordi det her, det handler om små bitte skridt. Små skridt med meget stor effekt. Og grunden til, at vi skal tage små skridt, det er fordi, at ellers så bliver det simpelthen for surt. Så derfor så er vi nødt til at kigge på, hvad kan man selv gøre. Og inden vi snakker om, hvad er det for nogle forskellige andre konkrete ting, du kan gøre, så er der det her, den her trang, du ved, det der, når du så nærmest får sådan nogle fantomvibrationer i baglommen eller i hånden, fordi du tror, at din telefon vibrerer, og det gør den slet ikke. Hvad gør vi ved det her, den her trang til det her fix? Og det er noget af det, hvor at du ligesom skal have fundet ud af med dig selv, hvad gør du, når du får den her trang til det her fix? Sætter du dig lige på dine hænder og smiler og kigger ud i luften, eller kigger på andre omkring dig? Giver du en ekstra krammer til nogen, der er i nærheden af dig? Du må også gerne kramme dig selv. Hvis nu du er alene, så kunne du bare lige sætte lidt pris på dig selv, i stedet for at sætte pris på din telefon.
Du kan også folde dine hænder og være taknemmelig for noget, der er sket i dag. Og være taknemmelig for det liv, man har, er faktisk en rigtig, rigtig stor del af det at udvikle sig sammen med sin familie, lære at have en hverdag, som bare er super fed, fordi du nyder selv de små ting. Og nogle gange er det faktisk bare de små ting, der skal til, for at du kan samle det hele. Og jeg fik også en mail i dag fra en af mine tidligere kursister, som var sindssygt glad for, at hun havde talt med mig, og at hun havde set mine tidligere foredrag, og nu havde hun købt mit online kurs, fordi hun sagde, nu er jeg klar til at rykke mig helt. Og bare det, at vi allerede havde brugt tid sammen, og hun har fulgt med i noget tid, sagde hun, jeg har fået et helt andet familieliv. Jeg elsker det, jeg er så taknemmelig for det liv, jeg har. Det er med små skridt, vi udvikler os, men vi gør det. Og jeg glæder mig så meget til at have hende med på holdet. Så nu skal du skrive ned til dig selv, at du skal have valgt en eller måske flere af de ting, hvor du mindst 3 gange om dagen, og bare sig, at det skal være 3 gange om dagen, at når du rækker ud for det efter din telefon, så gør du noget andet i stedet for. Og det må også gerne være noget sjovt, og det må også godt være, at du rejser dig op og hopper, eller griner højlydt. Hvad det end er, du synes er fedt, det er det, du skal gøre. Fordi bare ved at gøre det, så bliver du bevidst om at ændre dine vaner. Nu har vi gennemgået nogle af de her ting, hvad man kan gøre, og jeg kommer videre tilbage til dem. Men husk også, at uanset hvad, når du går i gang med det her, så er det den her vane, du skal have fokus på. For du kan kun ændre én vane ad gangen. Og der er ikke nødvendigvis sådan en 21-dages regel, den er godt nok med på mit schema, men det er ligesom meget en rettesnor. Det der er reglen, det er, at grunden til, at du kun skal ændre en ad gangen, det er fordi, det der har dit fokus, er også det, der bliver din virkelighed. Så hele tiden vær opmærksom på, at jo mere du forsøger at lave om i dit liv på samme tid, jo sværere bliver det at fokusere på det, der er vigtigst. Og faktisk, hvis du tænker over det, og man siger, at det tager mange vaner, der tager det en måneds tid at ændre kursen, så er der alligevel 12 ting om året, du kan vælge at ændre på, hvis du skulle synes, det var så grelt. De fleste har slet ikke så mange ting, men en vane ad gangen, til den er ændret til positivt, så er du meget, meget sikker på at få succes, frem for at du lige nu både har gang i bikinikuren, du skal også lige mobilafvendes, og det der med at have fokus på at være mere nærvær med dine børn og sådan noget, det skal du også nå til. Men det er ikke det første skridt, fordi man bliver ikke bare fra dag 1 mere nærværende. Der er du nødt til at give slip på noget andet, for at du kan blive det. Så en vane ad gangen. Så hvis du har gang i en bikinikur lige nu, så kan det godt være, at og den er vigtig for dig, så må du vente 14 dage med det her, til du er taget på sommerferie. Og så skal det nok komme. Det andet. Og ellers så må bikinikuren på standby sige, prøv at det er godt nok, det bliver ikke bedre. Fordi det her i sidste ende måske faktisk bare er endnu vigtigere for dig. Nu har vi gennemgået, hvordan du selv kan arbejde med nogle af tingene. Hvis du vil have min hjælp til at rykke på det her, så har jeg selvfølgelig også et rigtig godt tilbud til dig. Men først så vil jeg lige fortælle dig lidt om det her online kursus, jeg har lavet. Og det vil jeg, fordi det handler jo selvfølgelig rigtig, rigtig meget om det, vi arbejder med i dag. Så derfor vil jeg gerne lige fortælle dig lidt om det her kursus, som er lavet til dig, og som handler om at få fundamentet støbt til. Et fundament vil altid kunne ændre sig, man kan altid bygge til, man kan altid rive ned, præcis som når man bygger et hus, sådan bygger man også en familie. Så handler det også om de her sunde vaner, og det at prioritere tiden, planlægge sin tid, være sammen om tingene i familien. Og hvordan man taler sammen som par, hvordan taler man med sine børn. Hvordan bliver det et fællesskab, hvor der er plads til alle, og til hver vores ting, og hver vores behov. For vi er jo alle sammen individer, som er vigtige for familiens virke. Og så arbejder vi også med de her kerneminder,
Fordi der bliver jo lige pludselig plads til at skabe nye minder, når vi får ryddet ud, for eksempel i hvor meget vi er online, fordi så bliver der lige pludselig frigivet en masse tid. Og hvad vil du bruge den tid på? Det der jo er interessant, det er, når du først har valgt at bruge tid på det her online kursus, der varer 3 uger. Det starter først 25. juli, så det er ikke sådan noget i morgen. Men du kan lige nå at sunde dig og tænke over det og begynde at afvende dig. Og så kan man synes, det er grotesk at lave et online kursus til folk, der gerne vil være mindre online. Men det handler om, at det her, det kræver, at du bruger cirka en time om ugen, og den tid, der skal du være online i et kvarter. Men det er jo lavet, så du kan gøre det præcis, når det passer dig, hvor det passer dig, så det passer ind i dit liv og i din familie. Så det er noget, jeg har taget med til dig i dag, som jeg håber, at du kan synes er rigtig, rigtig spændende. Og det foregår sådan, at du får frigivet et modul om ugen, så du har tid til at arbejde med det. Der er opgaver med, både til dig og som familie. Og så de her motivationsvideoer og vejledninger, så du ved præcis, hvad det er, der skal til, så du kan rykke dig rigtig, rigtig meget fra den her sådan lidt leverpostejsfarvede hverdag til en hverdag, som føles helt fantastisk og fyldt med overskud, og der er også frihed til, at du kan nå til at gøre noget af det, du synes er super fedt. Blandt andet også at være mere sammen med dine børn. Så har jeg det her skema med til dig, som er et du får efter foredrag til gode, sunde vaner. Det er også det, vi arbejder med på kurset, og hvor der selvfølgelig er endnu mere vejledning med til. Du får det selvfølgelig i dag, fordi så kan du lave en kontrakt mellem dig selv og den du vælger. Du skal have beskrevet, det er vigtigt for mig at få gode online vaner, fordi, og der er det jo rigtig spændende, hvorfor er det vigtigt for dig? Og så skal du skrive på, hvad der er dine små skridt. Hvad er det for nogle små skridt, du vil tage som de indledende, for at du kan beskrive til dig selv, uden at det skal være en kæmpe, kæmpe stor opgave, for det er små skridt. Så skal du fortælle dig selv, hvorfor du kan gøre det her. Og der er stor forskel på, om du vælger, jeg gør det selv metoden, fordi jeg er mega cool, eller om du vælger den, hvor du siger, at jeg får noget hjælp, enten hos mig, eller fra en veninde, eller en ven. Og det kan også være, at du vælger at sige, at jeg gør det her, for jeg har ikke noget valg. Fordi jeg fandt et quote i dag, altså et citat, hvor der stod, mobiltelefonen har allerede erstattet dit kamera, din kalender, dine kaffeaftaler, lad den ikke også erstatte din familie. Og der er altså nogen derude, der er der, hvor det begynder at se lidt sort ud. Så du sætter dit kryds. Så skal du også fortælle, hvor motiveret du er, og det er super vigtigt. Fordi hvis ikke du er motiveret nok, og du bare sådan, jeg har ikke rigtigt, og ved jeg ikke rigtigt, og er det så vigtigt og sådan noget, så bare lad være at bruge den her. Du skal helst ramme mindst 4, helst 5 på den her skala, fordi så skal du sagtens klare det her. Så skal du også skrive til dig selv, hvad er det du gør, når du får lyst til at give op? Hvad er det så, du skal minde dig selv om? Hvad er det så, du skal huske at tænke på? Og det vil være meget forskelligt, hvad det er, der kan motivere. Men der vil komme tidspunkter, hvor du har lyst til at give op. Og så er du simpelthen nødt til at hive dig selv op i kraven og så sige, okay, i sidste ende, hvorfor er det her vigtigt for mig? Hvad skal jeg gøre? Hvem er det, det her det påvirker? Så skal du også vælge, hvad for en belønning du får. Det kan være rigtig mange ting. Og det kan også være, at du får flere belønninger for en uge ad gangen. Herhjemme, der har vi kørt med alt fra belønninger i trampoliner til den seneste var efter en hel uges iPad-fri. Så var vi en tur i biografen. Og så kan man sige, så tager jeg i biografen, så glor jeg også på en skærm. Ja, men vi tog afsted som familie og havde en fed eftermiddag og fik en på opleveren. Og om det så er en tur i biografen, eller en tur ud at spise en kæmpe is, eller det kan være, at du har et par sko, du rigtig gerne vil have.
her til efteråret, eller hvad det nu end er, du skal belønnes for. Fordi din belønning, du skal ikke skrive, at din belønning, det er at blive mere nærværende. Fordi det kan du føle på. Fordi det er skidesvært at måle. Du vil kunne mærke det, når det er rigtigt. Men du kan ikke måle det. Så du skal vælge en konkret belønning. Der kan også være, at der er en god roman, du har lovet dig selv, du godt kunne tænke dig længe. Et eller andet. Du skriver din belønning på her. Det her schema, det skal du nok få adgang til. Det sørger jeg for kommer på mail til dig. Men det er altså også en del af det, man bruger i kurset, hvor jeg selvfølgelig sørger for, at der også er opfølgning på. Så de her vaner, når du nu skal arbejde med det, så er det jo at tage én ting ad gangen og vælge nogle af de her ting, der kan gøre, at du får mindre adgang også til din telefon. Det kan være, at du også sætter en tidsgrænse for på din timer, når du tager telefonen og siger, at jeg skal lige tjekke, så sæt dit ur på 5 minutter, så det bipper. Bare det gør dig opmærksom på, at du skal slippe. Det kan være, at du vælger at lægge din telefon et særligt sted, sådan så at når du står med den, så er du nødt til at stå op. Det der med at ligge inde i sofaen og dobbeltscreene, som man kalder det på engelsk, hvor man både ser fjernsyn og er online, det er altså rigtig, rigtig skidt. Og der er meget stor forskel på at sidde og se en fed film, og bare se den, og læne sig kærligt op af sin mand, spise noget is, eller hvad man nu gør, propper sig med popcorn, som jeg gør, eller om man hver især også lige sidder og stener, og faktisk ikke rigtig lægger mærke til den der film, man nu valgte sammen, ikke? Eller det der med at lave et forbudt for telefoner område i huset, og nogle tidspunkter, for eksempel når man sidder og spiser, så kan det være rigtig dejligt at slippe for de her telefoner. Så skal de helst være uden for rækkevidde. Og hvis du er super tjekket og synes det er fedt, så køb en af de der lækre hylder, du kan lægge dem på, telefonerne, hvor der også er lader og det hele i, og så skal den helst være et sted, hvor man ikke lige ser dem, og hvor man skal rejse sig for at tage dem. Og der er rigtig mange flere af de her ting, du kan gøre. Det jeg også synes er rigtig vigtigt nu også, det er at give noget mere af min viden videre til dig. Fordi en halv time, den går rigtig hurtigt. Så derfor så har jeg taget det her tilbud med til dig. Og du får en mail her om et kvarters tid faktisk, hvor der er et link til det her kursus. Et 3 ugers online videokursus, som vil både booste din energi og give din familie sunde vaner. Det er videoundervisning med intro og afslutning og 3 fede moduler. Det er workbooks og opgaver til hvert modul. Du får med skema, med gode sunde vaner. Der er e-mail support. Alt hvad du skal bruge for at få rykket dig på det her. Og udover at du selvfølgelig får denne her vane godt og grundigt på plads, så vil der også være rigtig, rigtig meget andet til dig og din familie, som handler om det med kærestetid og mig-tid og tøftid, familietid, og hvordan I navigerer i det her landskab, så I stille og roligt får skabt den her fantastiske hverdag. Det har samlet en værdi på 2.090 kroner for alle de her ting. Og derfor så har jeg jo også tænkt, at i dag så skulle du have et fedt tilbud, fordi du er dukket op i aften. Så derfor så har jeg lavet en early bird intro pris til dig på kun 498 kroner. Og der får du altså det her online kursus. Det starter først den 25.7., hvor det første modul bliver frigivet, og så får du en modul om ugen. Der er kun 15 pladser tilbage, fordi min medlemsklub har altså fået det her tilbud for 2 dage siden, og de første 5 pladser er allerede taget. Du kan finde tilbuddet inde på min hjemmeside på goldenagenda.dk/academy. Der kan du også finde en luksusversion, som er at mødes med mig live i 2 timer, og simpelthen få banket det her ind på plads. Det er selvfølgelig en helt anden pris. Det koster 2350 kroner, fordi det er live, og det er så intenst VIP. Så den her online version, det er lige til at putte ned i lommen. Det kan da være, at du kan tage den på sommerferie, hvis du først har ferie her i de sidste uger af sommeren. Så egentlig så, jeg går faktisk ind i chatten nu
på Webinar Jam, og så frigiver jeg også lige det tilbud, der ligger derinde, så tror jeg, du kan se det, når du går tilbage fra foredraget. Så jeg vælger altså lige at lægge det ud til dig, fordi så er der i hvert fald et link i chatten, hvis du kan få fat i den. Hvis du har nogen som helst spørgsmål til det her tilbud, eller det her kursus, så skriv endelig til mig på hej@goldenagenda.dk. Og nu har jeg tænkt mig lige at komme tilbage og se på de her dias, men jeg synes lige, jeg vil sige hej, fordi jeg synes bare, det er så vigtigt, at du ser mig, og at du mærker min energi, fordi jeg har rigtig, rigtig meget god energi, jeg gerne vil give til dig. Og det er også noget af det, jeg har pakket ind i det her kursus, jeg har taget med til dig. Jeg håber jo selvfølgelig, at du har fået helt vildt meget ud af det her online foredrag. Og det er vigtigt for mig, at du giver lyd, hvis der er noget som helst, du har spørgsmål til, eller har brug for hjælp til, fordi at det her med at ændre vaner, det er bare tough. Og jeg kan godt forstå, hvis du synes, det er super hårdt. Og det er også derfor, at jeg er her, hvis du har brug for min hjælp. Og den kan du få på rigtig mange måder. Så bare giv lyd fra dig. Der kommer en mail til dig lige om lidt med en replay, hvor du har adgang til hele foredraget. Så skal du lige spole lidt frem selvfølgelig, fordi det ved du godt, at du skal. Men gå endelig ind og kig på det. Jeg håber, at du har nyt foredrag, og jeg vil glæde mig til at sende dig den her fine pakke. Og du får også det her fine skema, så du kan skrive ned til dig selv, hvorfor det er vigtigt for dig at ændre den her vane, hvorfor du er mega sej, og hvad du skal belønnes med. Så jeg håber, du får en helt fantastisk sommer, og at du har nydt vores kaffestund. Jeg håber, at du også har kaffe. Min kaffe er ikke så varm mere. Og jeg skal ned og have en varm kop om lidt. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du har nogle spørgsmål, så lader jeg altså lige chatten stå åben inde i Webinar Jam. Så kan du gå tilbage dertil. Jeg ved godt, du ikke kan se mig. Men jeg skal nok skrive svar i chatten. Og jeg kan også lige lægge et link i chatten til direkte til online kurset. Det gør jeg lige nu, så jeg kan finde de rigtige knapper. Så ligger det inde i chatten lige til at klikke på. Der kan du altså finde dit nye familieliv. Og jeg vil glæde mig til at have dig med på holdet, hvis du vælger at tage med. Tusind tak for i aften, og du må have en helt fantastisk sommer. Følg endelig med på Facebook og Instagram, de der 5 minutter ad gangen, hvis du vil inspireres. Jeg lover, at sommeren kommer til at handle positivt om at ændre sine vaner til sunde vaner, uanset hvad for nogle vaner det handler om. Så du får også mit nyhedsbrev, hvor du kan følge med i det. Men have det rigtig, rigtig godt, og så ses vi senere på sommeren, når jeg sender igen, og ellers ses vi jo online, eller måske live. Hej!